Det gør jeg også. Det er ham, jeg er med herude. Er det? Ja. Du skal ikke prøve endnu en gang. Gå så tæt på den næste gang jogge. Og så sidder du. Jeg vil lige komme. Ja. Så på mit 25. år som danser, der startede jeg så på voksen begynderhold. Wow, det var hyggeligt. Og lige nu, der er jeg nået op på voksne lidt øvet. Så jeg glæder mig stadigvæk draget. Nej, den det er ikke sådan, der sker lige. Nå, nej. Nå, okay.